I dag er det torsdag, og 2 dage efter, at jeg blev arg. Jeg er stadigvæk arg, og jeg har været ekstremt stringent i forhold til, hvad jeg har spist her over de sidste par dage. Og er meget, meget fokuseret, for det skal edderdelme med valgløg. Men på denne torsdag, der står jeg så i et dilemma. Det er sådan, at jeg har et arrangement i aften med min mor og hendes mand og deres gamle nabo, min lillebror og hans kone, og sammen min bedste kammerat. De sidste 3 gange Niels Hausgaard har været i Holborghallen, så er vi ikke taget derind og set ham sammen med min mor og hendes mand, som har gjort det i mange år. Men mig og min kammerat, vi har hægtet os på de sidste 3 gange og gør det igen i aften. Vi synes, han er skæg, og det er lidt skægt, at vi har sådan lidt af en tradition, som ikke ret mange andre i vores omgangskreds har. Så afsted skal vi naturligvis, og vi glæder os. Men traditionen tro, så skal vi også ud og spise, før vi skal i Aalborghallen og se Niels Hausgaard. Og se, her står jeg jo så i et dilemma. For det betyder jo, at jeg skal spise noget mad, som måske ikke lige er det allerbedste, jeg kan spise på nuværende tidspunkt. Så jeg står i det dilemma, skal jeg tage det mad, jeg gerne vil have, eller skal jeg tage det mad, som er bedst for mig? Er det her en af de situationer, hvor det er, at jeg skal sige, at jeg tager det, jeg gerne vil have? Eller er det et af de tidspunkter, hvor jeg skal banke mig selv oven i hovedet og lade være med at give mig undskyldningerne? Jeg ved det ikke endnu. Jeg finder først ud af det senere i aften. Vi får se. Hvis jeg skulle have valgt et andet job, end det jeg har nu, og det kunne jo godt blive aktuelt, så må jeg nok sige, det jeg egentlig gerne vil, og som jeg så vil egne mig til, det er noget inden for forskning. Det jeg har forsket i, jamen jeg har været inde på mange ting. Jeg vil bare nævne en lille fli af den forskning, jeg har dyrket inden for et område, jeg har kaldt menneskets kropslyde. Jeg har virkelig forsket i mundlyde. Og det foregår meget på morgenrestauranter, på hoteller, for der har jeg opholdt mig meget i mange år. Jeg sad på Atlantic i Aarhus en dag i morgenrestauranten, og der skete ikke rigtig noget, så jeg tænkte, der sker ikke noget her, man kan vel lige så godt. Og så pludselig kommer der gående ind et helt ægtepar. Og jeg kunne se med det samme, fordi jeg trænede, her bliver der show. Og det gjorde der også, det kan jeg love jer. Han var sådan fuldstændig svulden om øjnene af sov, og gik direkte hen til bord med alt pålæg at stå og kigge på. Nu ved jeg så ikke, hvad der foregår inden i mennesker, for jeg var ikke i skole den dag, vi havde om det. Så jeg har sådan nogle lidt naive forestillinger om, at der bliver holdt øje ud gennem vores øjne, og så bliver der rapporteret tilbage til hjernen, hvad der sker. Så han stod der, jeg mener så, der er gået en rapport til hjernen, ja, så er der mad. Og så har hjernen sendt besked ud til alle dele af kroppen, der skulle have det at vide, og fordi pludselig umotiveret, så begyndte hans mund sådan. Og så fyldte konen af ham mad på tallerkenen, og satte sig ind til et bord, hvor jeg ikke kunne se dem. Så jeg måtte flytte. Når han for eksempel har taget blødkogt æg på sin teske, så går jeg ud fra, at der går besked op gennem armen til hjernen. Ja, så kommer der æg igen, og der bliver så givet besked ud til mundtøj. Og pludselig, inden han overhovedet var begyndt opturen, der var hele tungen ude. Det var fantastisk. Ligesom for at sige velkommen til æg, når det kom. Og så kan man sige, jamen var det ikke ulækkert? Egentlig ikke. Altså som forsker synes man jo ikke, tingene er ulækker på den måde. Der kunne lige være de tilfælde, hvor han ikke har fået den gjort rent fra sidste gang. Der kunne det godt være et lille smule ulækkert. Når han tog fat i kaffekoppen, så i forventning om, at kaffen var varm, så rynkede han altså hele hovedet sammen i en grad, så. Og det er jeg ked af, fordi det er ikke videnskabsrum. Det eneste ord, jeg kan finde, der er dækken, det er hønserøv. Og det er altså hele hovedet, vi snakker om. Det var meget, meget voldsomt. Og som forsker ville jeg selvfølgelig gerne lige have været en tur bagom ham, for at se, hvor glat han var blevet i nakken her. For han har jo helt givet brugt alt tilgængelig hud på at lave den der trut. Just den kommet hjem efter en lang, men dejlig aften. Showet var jo som altid fantastisk og ganske underholdende, og jeg fik grinet rigtig, rigtig meget. Middag, jeg valgte en god menu, men det var slet ikke så galt, som jeg troede. Jeg skar desserten fra, og til forret fik jeg 4 tigerrejer med noget salat til, og hovedretten bestod af en kalvefilet, hvor selv der var en masse gode grøntsager. Så det var ikke fordi, at det var en overdimensionering af en kaloriefest, eller som sådan særligt usundt. Selvfølgelig er det ikke sådan, man skal spise hver dag, men nu når jeg skulle godte mig en lille smule, så var det her ikke det værste. Så alt i alt en fantastisk dag, og vægten, den skal købes i morgen.